kommunikation, det er med til at gøre det uinteressante interessant, til at gøre det kedelige lidt mere spændende. Hele essensen af at kommunikere, det er, at det er noget, som jeg selv brænder for, og noget, som jeg er investeret i at prøve at gøre en forskel indenfor. Jeg har altid haft en interesse i at fortælle historier, og derudover så har jeg ret tidligt fundet ud af, at jeg havde en force inden for at snakke på engelsk. Så passede det ret godt sammen, at jeg kunne finde en uddannelse, hvor jeg kunne kombinere min faglighed inden for engelsk sammen med min store interesse for kommunikation. Engelsk for mig, det er en fællesnævner. Det kan være en inspirerende opgave at oversætte noget, som er 100% forståeligt på dansk og genkendeligt til et andet sprog, og få essensen og meningen med, så andre et helt andet sted i verden får samme forståelse for det indhold, som man har lavet. Uddannelsen, den giver dig friheden til at dykke ned i de felter, som du har særligt interesse for. Kommunikation og engelsk, det er et studie, der åbner en masse døre, og der viser dig en masse muligheder. Og så er det op til dig selv at gribe dem, som du interesserer dig allermest for, og der, hvor du kan se, at du kan blive allerdygtigst. Det har jeg sat stor pris på.